astrale og den mentale verden. Så jeg vil sige ganske kort, hvad der sker. Afkastningen af astral- og mentallegemet og det, der sker bagefter, afhænger af, hvem og hvad man er. Man er et stykke tid i astrallegemet, der afhænger af, hvilken situation ens følelsesliv befinder sig i, når man dør. Med andre ord, man kan beskrive efterlivet eftersom hvilken kategori menneske man tilhører. Og det er selvfølgelig noget, som er meget bredt, men jeg har delt dem i 3 kategorier meget groft. Vi kan sige, det er rene følelsesmenneske, og dermed mener man ikke et menneske, der ikke tænker. Man mener et menneske, der styrer hele sit liv med sin følelse, og som er impulsstyret. Et menneske, der flagrer fra begær til begær, uden at være klar over, at det er sådan, det foregår. Det menneske vil ved sin fysiske liv være 100% opslugt af materielle interesser. Tankelivet vil være meget uudviklet, og det vil efter døden være komplet forvirret og ikke kunne finde ud af, hvad der sker. Der vil straks møde lysende, venlige væsener op og fortælle dem, at det er nu altså død, og du skal bo henne i nummer 47 i kafeteriet derovre, og du skal ikke være bange for sådan og sådan. Der er alle mulige instanser, det vender vi tilbage til. Lad endelig være med at spørge om det nu. Astrallegemet nu er en udsultning af begær. Mennesker har ikke længere nogen krop og kan ikke tilfredsstille sin begær, fordi der kommer ingen impulser fra den fysiske verden, og det fører til en slags frustreret slags lidelse, det som i virkeligheden er skærsilden, det vender vi også tilbage til senere hen. Men i hvert fald, det er ikke fordi det er specielt pinefuldt, men den type mennesker her er dem, der har det værst, fordi de har været fokuseret i disse begær. De har ikke længere nogen mund at smage maden med, de kan ikke drikke spiritus, de har ikke nogen organer til seksuelle fornøjelser osv. De har stadigvæk begærende, men de bliver frustreret, for de kan ikke tilfredsstille dem. Så der sker en udsultning gradvis, og det tager adskillige år, det tager mange år, før begærende er udsultet, og i det øjeblik, så trækker de sig ind i mentallegemet, men tilværelsen der er utrolig kort, fordi det er ikke nogen særligt tænkende mennesker, så det afkastes næsten på stedet, og så er vi allerede tilbage til integrationen. Sjælen er samlet i sin egen verden. For de mere tænkende mennesker er denne proces betydeligt kortere og også betydeligt mere lempelig, fordi de i det fysiske liv ikke har været så 100% fokuseret om fysiske sanseværdier. De fleste tænkende mennesker i dag er i virkeligheden primært fokuseret i sit eget indre liv. Det vil I kunne lægge mærke til, hvis I prøver at se, hvordan I egentlig selv lever jeres liv. Langt det meste foregår inde bag overfladen. Det I er mest optaget af, det er jeres egne følelser og tanker. Så relaterer I selvfølgelig fornuftigt, særligt på arbejde, til den fysiske verden, men jeres hovedbrandpunkt ligger i de indre verdener. Og det vil sige, at meget af det arbejde, der skal udføres efter døden, er allerede udført efter døden, og vi har et helt anderledes modnet menneske, som kan leve en lykkelig tilværelse i den astrale verden, stadigvæk udsulte de sidste rester af begær, men også uddrage essensen af deres livserfaring, og det er en periode, som er betydeligt kortere end før, fordi meget af arbejdet er gjort. Begærende trænger ikke den samme udsultning som i det andet tilfælde. Til gengæld, efter afkastning af det astrale legeme vil der komme en meget lang og en meget intens lykkelig periode i mentallegemet, for her skal essensen af tankelivet uddrages, og det er, som vi senere skal høre, et af de mest lykkelige situationer, et menneske nogensinde oplever. Den er meget lang, den kan vare i hundredvis af år, måske op imod 1000 år for nogle menneskers vedkommende, afhængig af, hvor meget tankeliv der har været på det tidspunkt. Følelsen er fuldstændig befriet for de materielle impulser, og tanken er også befriet for den tunge hjernemasse, så det hele foregår levende og lysende og let på en måde, som vi skal vende tilbage til efter pausen, og så efter den lange pause senere hen. For det åndelige menneske foregår det hele endnu hurtigere, for det åndelige menneske har samtidig også styr på sine tanker, og har derfor gennemgået de fleste af efterlivsprocesserne, mens det lever. Det er et menneske, som løbende laver han saldo, kan man sige. Det er et menneske, der hele tiden er klar over konsekvensen af alt, hvad der sker. Et menneske, der styrer sit liv bevidst med den åndelige vilje og går efter det, som man synes er vigtigt. Så når vedkommende dør, er der egentlig ikke nogen stor forskel. Afkaster hurtigt fra overfrakke 1, overfrakke 2 og tilbage til sjælen, medmindre der sker noget specielt, som vi skal vende tilbage til senere, og vedkommende vil inkarnere meget hurtigt igen. Men altså alle almindelige regler falder væk fra det menneske, der bevidst tager sin egen udvikling i egen hånd og begynder at styre processerne som en sjæl. Der er helt andre regler, der gælder for mennesker af den art, fordi det hele er jo et stort pædagogisk system, hvor det drejer sig om at lære nogle ting, og hvis man allerede har lært dem, så er der ingen grund til at lære dem en gang til. Til sidst afkastningen af først kroppen og senere hen også æterlegemet, og nu har vi så et vågent og fuldt bevidst menneske til stede i den astrale verden, såkaldt astrale verden eller følelsesverden, i sit følelseslegeme.
Det indebærer jo altid, at de andre legemer er inde bagved, så det nævner man aldrig. Lige så snart man nævner et menneske i et legeme, så ligger det implicit, at mentallegemet og kausallegemet selvfølgelig også er der. Men man nævner det nederste legeme for at vise, hvor fokus er. Så nu er brandpunktet i den astrale verden, mennesket er til stede der, og kan huske hele sin fysiske tilværelse, og er betydeligt mere vågen og bevidst her, end det nogensinde har været i kroppen. Fordi at det er til stede i bevidsthedens egen verden. Det skal I lægge mærke til, det er en meget vigtig ting, hvis man også vil forsøge at nærme sig en oplevelse af, hvordan de her ting er. En masse energi går i den fysiske verden til spilde med at sætte tunge fysiske cellestrukturer i svingninger. Altså rent motorisk går der en masse energi tabt, så den energi, der egentlig registrerer selve tilstanden, følelsen, er ikke nær den samme i kroppen, som den er inde i de indre verdener. Det autonome nervesystem sluger en hel del energi, så det vi føler i vores fysiske krop og autonome nervesystem er en svag afspejling af, hvad vi egentlig føler inde i den astrale verden. Og derfor kan man roligt sige, at vi er langt mere til stede, vi er langt mere vågne, vi føler meget dybere, meget mere intenst, også meget mere voldsomt, og vi tænker klarere. Alting er klarere, hurtigere og nemmere og bedre, og vi er fuldstændig 100% befriet fra fysisk lidelse. Begrebet smerte i fysisk forstand er helt væk, for der er ikke nogen fysisk struktur til at sende impulser ind og markere fysisk smerte. Nu skal vi kigge på den verden, vi er kommet ind i, og der er nogle ting her, som ved første øjekast måske ikke virker så meget anderledes, men som på længere sigt betyder, at det er en helt anden verden, vi færdes i. For det første er den selvlysende. Lyset kommer nok fra solen, men opleves ikke specielt fra solen, og der er ikke noget, der hedder nat og dag. Så der er altid lyst, og det virker som om, at verden lyser indefra. Alle formers genparter er til stede. Vi ser en nøjagtig genpart af den fysiske verden, fordi alle fysiske former har en fuldstændig præcis astral genpart, blot at den langt mere farvestrålende, meget mere let, meget mere luftig i det, men der er en nøjagtigt billede af hele den fysiske verden. For I skal huske én ting, det astrale menneske kan ikke se den fysiske verden under nogen omstændigheder. De kan ikke transportere signaler mellem de to verdener, så det den astrale væsen ser, er ikke den fysiske verden, men den astrale genpart. Det er en meget vigtig ting. Der er ikke nogen kommunikation mellem de to verdener, men alligevel kan de forholde sig meningsfuldt til hinanden. Men der er også kunstige former, og i den astrale verden er de meget mere dominerende end i den fysiske verden. I den fysiske verden er vi jo klar over, hvilke former, der er naturlige og hvilke, der er kunstige. Vi kan straks kende en jernbane, en telefonledning, et vandrør osv. fra en hund eller en blomst eller et andet menneske, der render rundt. Vi ved præcis, hvad vor Herre har lavet og hvad vi selv har lavet, kan man sige. Men i den indre verden, bevidsthedens egen verden, er det helt anderledes vanskeligt. For her tager hver eneste lille sindstemning eller rørelse i bevidstheden med det samme form. Og forestil jer, hvor mange bevidsthedsvæsener der er i naturen, også dem, der ikke er mennesker, som har en eller anden form for følelse eller tanke, som straks tegner et billede i den essens, som denne verden består af. Nu er vi nødt til at grave dette mærkelige fænomen elementalessens frem igen. Dette astrale mineralrige, der optræder i tættere og tyndere former, men som hænger sammen i strukturer, som er meget formbare og som reagerer på emotionelle impulser og straks tegner et billede af det, vi forestiller os eller føler. Med andre ord, hvis jeg forestiller mig min gamle mor, så danner jeg øjeblikkeligt et fuldstændig nøjagtigt billede af hende i astral substans i det, der hedder elemental essens. Og farven på billedet vil afhænge lidt af, hvilken følelse jeg har, mens jeg tænker på hende. Det skal vi vende tilbage til senere. Men I så jo allerede sidste gang, så jeg i auraens farver, hvordan de forskellige følelser har forskellige farver. Så der er et mylder af kunstige former, der kommer og går meget hurtigt. Nogle sindbilleder varer et ganske øjeblik, få sekunder. Andre tankeformer er konstante, permanente i hele ens liv, og andre igen er store og kollektive, og der vedrører hele menneskeheden. Det vender vi også tilbage til. Jung havde faktisk fuldstændig ret i sin påstand, selvom han nok ikke selv var klar over, hvad det var, han sagde på det tidspunkt. Men i hvert fald findes disse tankeformer, disse skabninger, i alle former og størrelser og livslængde, afhængig af, hvilken intensitet der er i den impuls, der sker.